Hej alle sammen og velkommen til allersidste afsnit af Jørgen åbner Pokémon kort fra Sun & Moon Forbidden Light. Som altid må jeg meget gerne efterlade et like og en kommentar, hvis I kan nå de 300 likes, bliver super super glad. Jeg håber I kan lide mine Pokémon videoer. Jeg synes det var mega mega fedt. I andet afsnit gik vi ret meget amok. Jeg fik en masse vilde Pokémon kort, og dem kan I gå tilbage og kigge, hvad præcis jeg fik i alle de afsnit, eller i de sidste afsnit i hvert fald. Så tjek det ud. Jeg håber i hvert fald I kan lide serien, og lad os komme i gang, fordi vi har den her sidste hjernedødt store bunke. Vi har 12 pakker her, og vi skal finde ud af, hvad der er i dem. Og jeg håber virkelig, at det bliver bedre end den her pakke, fordi det første gang var det skod, anden gang super godt. Så hvis vi nu kan slutte af med en super, super fed omgang, så bliver jeg super, super glad. Ja, lad os komme videre. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I har fået fra den her serie. Det kan være, at der er nogen af jer, der har fået et eller andet sindssygt, som jeg gerne vil vide. Hvis der er nogen af jer, der har fået en Ultra Necrozma, så må jeg altså skrive, det er den, jeg helst vil have. Så jeg bliver rimelig hype, hvis vi får den i det her afsnit. Vi har en kode her til jer. Så er vi 1, 2, 3, 4 op foran. Vi har noget Energy, Zygarde, Full Excavation Map, Braxton, Gumi, Snover, Cubone, igen syde Cubone, der bare græder over sin mor. Oh. En Froakie og en Reverse... Nej, hvad? En Croagunk. Så er det en Reverse, tror jeg. Frying Pan, som er Reverse, og vores Rare er en Nevelock. En af de kedeligste Pokémoner, synes jeg, i spillet. Fedt. Jeps, den ryger op i vores kæmpe bunke her. Så har vi en... jeg kan stadig ikke huske, hvad den her hedder. Imens jeg optager det. Der er nok nogen, der har skrevet det i sidste afsnit, hvad den hedder. En kode til jer derude. 1, 2, 3, 4. Og foran. Den første er en Stål Energy. Sådan. Og en Hoopa. En Gavite. Klefki. Furfru. Litleo. Fennekin. Launcher. Binnacle. En Reverse Binnacle og en Reverse Holo Binnacle. Flot, Jørgen. 3, 2, 1. Kom nu, Rare. Kom nu. En okay, det er rent faktisk en Rare Magnezone. Okay. Okay. Det er nice nok. Zapcannon 130. Okay, jeg tror, den giver sådan okay meget skade, den her. Vi prøver lige dig i en lomme her. Bare sådan... Vi har fået et eller andet nu i vores pakke her. Fint, du får lov til at ligge der. Vi propper igen det her over i den her pakke. Den her bunke, I skal næsten se, hvor stor den her bunke er blevet. Ups, kæmpestor. Yes, lad os åbne noget mere her. Jeg ved, vi skal tage Charizard lidt tættere på. Kom så, giv mig noget held, Charizard. Kom så. Okay, vi tager næste pakke. Det er en Greninja den her gang. Kom så, Gray. You can do this. You can do this. Okay. Hops over med dig. Og en kode igen til den heldige og hurtige. Jeg håber ikke, det er sådan en, der stikker af med alle koderne. Og husk, hvis I får et eller andet vildt, skriv lige nede i kommentarfeltet, hvad I har fået. Det kunne være, at I har fået noget sindssygt. Jeg synes, der var en, der skrev på et tidspunkt, at han havde fået en eller anden GX Mew på et tidspunkt, hvor jeg bare sådan, what, det er for vildt. Crash Awake, Honedge, Execute, Noibat, Magnemite, Skrelp, og en Reverse Magnemite. Åh, den er sød. Men vi har også lige fået Magnezone, så vi skal have hele sættet. Okay, kom så, Rare. Kom, vi skal have det første vilde. 3, 2, 1, og... Ikke klinterne Pangoro. Så Ribbjørn, det er igen et godt tidspunkt for lige at skrive Ribbjørn. Det her, det kan godt være, at det her det bliver sådan en lidt fesen oppakning igen. Håber ikke. Jeg har fået sådan et PTSD over første afsnit, jeg lavede det her. Jeg havde da virkelig glædet mig til den her udpakning eller oppakning af den her serie. Okay, en kode her til jer. 3, 4. Op foran. Så får vi en Van Energy, Crash Awake, Hoopa, Gabite, Scalabug, Gumi, Dewpider, Flabbe, en Esper og en Reverse Skrelp. Okay. Vi har fået, tror jeg, to af dens udvikling, som er ikke var, hvad hedder det, hollow. Så det er mega nederen. Okay, 3, 2, 1. Kom nu. What? Okay, drenge og piger, så er vi kørende. Holy smoke, Greno, Creeperino. Okay.
What? Den, okay, lidt stenerne, at vi allerede har fået den. Okay, jeg skal lige finde den anden. What? Så vi har... Næh, det er Dialga. Ej, hvor... Okay, det er endnu sejere, faktisk. Så vi har fået Palkia, og vi har fået Dialga. Det er fra et andet afsnit, det her. Ej, hvor fedt, og det er... Ej, det er Secret Rare Full Art. Holy smokes. Jeg tror, det er vores bedste pull, det her. Ah, hvor sindssygt. Holy smokes, den er flot. Okay, drenge og piger. Sådan, vi kører det her. Så er vi godt kørende. Det her, det er vinderkortet indtil videre. Okay. Wow. Holy smokes. Okay, så kører vi. Vi tager en Greninja den her gang. Han er nice. Jeg har en Amiibo med Greninja. Jeg burde have sat den ned på bordet også, men ja. Jeg kan ikke lige huske, hvor jeg har lagt den. Så det er lidt, det er derfor, han ikke står her. Ellers så har jeg lige Pikachu, Jigglypuff, Charizard. Så har jeg faktisk også en Detective Pikachu også. Så har vi en code her. GNL. Sådan. Over med dig. 1, 2, 3, 4. Op foran. Oh, Fighting Energy. Mesprit. Unidentified Fossil. Go Goat. Snover. Bunnelby. Binnacle. Bergmite. Skrelp. Og en Reverse Azelf. Og 3, 2, 1, kom nu, Rare. Okay, med det held, jeg havde lige før, kunne jeg heller ikke rigtig forvente så meget mere, synes jeg. Måske ikke. Det vil jeg gerne indrømme. Vi lægger jer herover. Så har vi den gode Ultra Necrozma her. Okay. Altså, det skal være full art og alt muligt. Der er jo 3-4 forskellige versioner af alle de her Pokémon'er, så det skal jo være full art, secret rare, alt muligt, før den er noget værd. Ellers så er det jo fuldstændig ligegyldigt. Så... Sådan. Yes, en kode. Super. I må også gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvornår I begyndte at samle på Pokémon-kort, eller om I stadig gør det. Det er ikke sikkert, I gør det overhovedet mere, men jeg startede jo back in the day, da det allerførste kortsæt kom, der begyndte jeg at gøre det. Men jeg tror dog ikke, det var first edition, dem jeg pakkede op. Magnemite, Skrelp, Furfru, Litleo, okay, og det må være Reverse... Nej, det er Fennekin. Den er flot tegnet, den kan jeg godt lide. Reverse Magneton, nice! Vi har nærmest hele sættet nu. 3, 2, 1, kom nu! Den er faktisk en glimter. Okay, fair nok. Det kan vi bruge lidt. Vi prøver den i sådan en alligevel. Yes, om bagved mig. Nice. Jeg er så glad for dig, lille ven. Du bliver bare liggende der. Så har vi en... endnu en Greninja. Den napper vi. Og vi er ved at være godt igennem nu. Og jeg håber, vi kan få noget, der kan matche den gode Dialga. Det er fedt, vi har fået Dialga og Palkia. Hvad sker der lige for legendariske for samme generation? PV6. 1, 2, 3, 4. 4. generations legendariske. Det må være et tegn om, at jeg skal spille det spil igennem. Blå Energy, Hoopa, Magneton, Heliolisk, Snover, Scatterbug, Rockruff, Skrelp, Litleo, Reverse. Åh, jeg får det altså lidt dårligt over, at den har det så dårligt. Jeg vil gerne adoptere dig, lille ven. Kom hjem til os. Selvom, altså Rockruff, den har nok ret hård pels. Nå, kom så, Rare. 3, 2, 1, op. What? Rare Tyrantrum. Okay, når det nu skulle være, så synes jeg, det her det er helt fint. Jeg elsker den her Pokémon. Okay, Jurassic Park Mudge. Fedt. Okay, du kommer herover. Ultra Necrozma. Tilbage i sølyset igen. En kode til den heldige derude. Sådan. 1, 2, 3, 4. Op foran. Et stykke Fighting Energy. Bonnie. Har jeg set den her før? Og nice, det er tårnet fra XY, tror jeg. Go-Goat. Magneton. Binnacle. Flabébé. Krogunk. Clauncher. Froggy. Reverse. Uxie. Okay. Lad os se, hvad vores rare er. 3, 2, 1, og jeg kigger engang, og jeg kigger...
En ikke glinderne. Jebber. Fedt. Skodpak. Skodpak. Faktisk ret skodpak. Okay, vi har ikke... altså, udover at vi har fået det der vilde kort, så har det faktisk været en ret skod bunke her. Vi har 4 pakker tilbage. Drenge og piger. 4 pakker. Det er nu eller aldrig. Come on! Så... En kode til jer. Og 1, 2, 3, 4 op foran. Okay. Åh, det er den. Det er lang tid siden, jeg har set dig. Du er nice. Spewper. Azelf. Honedge. Onedge. Furfru. Skiddo. Goomy. Fennekin. Og Reverse Alola Marowak. Grineren. Okay. Kom så. Krydser fingre. Kan I se det? Ah, det går ikke så godt. 3, 2, 1. Åh, en Psygarde. Den flotte farve Psygarde og alt det der. Men jeps. Endnu en skodpakke, vi ikke kan bruge til noget. Jeg synes ikke, jeg ved ikke, hvor meget held jeg har fået faktisk med de her Ultimate Cosmo pakker. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Der har ikke været noget held der. Vi åbner her. Jebber debber. Vi har en kode til de heldige derude. Jeps, væk med dig. 1, 2, 3, 4. Op foran. Et stykke Psychic Energy. Azelf. Mysterious Treasure, Uxie, Skrillp, Little Leo, Krogunk, Froakie, Flabbibbibbi, og Reverse Heliolisk. Okay, kom nu. De sidste to pakker bliver nødt til at have noget fedt. 3, 2, 1, og RAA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 A
er to pakker tilbage. Det her, det er den næst sidste. Okay. Kom nu. You can do this. Nu må jeg tage det stille og roligt og lige pakke nummer ordentligt. Jeg skal ikke afsløre det for mig selv, om der er gode pakker. Eller gode kort i de her pakker. PV9, C7. Blæt. 1, 2, 3, 4. Op foran. Luk helt tæt. Et stykke Fighting Energy. Hawlucha. Jeg kan virkelig godt lide designet den her Pokémon. Poipole. Ultra Space. Harnage. Heeloptile. Bergmite. Skiddo. Dewpider. Reverse Vivillon. Og kom nu. 3, 2, 1. Yantha igen. Men den her gang i en rare. What? Okay, stenet nok. Yes, yes. Vi prøver den her i en pakke her. Lidt fesen, når vi har fået den vilde her. Så det er sådan ikke så sjældent. Og sådan en sjældent. Eller full art af det her så. Nå, det var ikke så vildt igen. Nå, yes. Sidste pakke. Kom nu. Kom så. Okay, det er Zygarde, vi sætter vores lid til. Vi åbner den her. Zygarde. Any guard, something guard, I don't know. Yes, et stykke kode til jer. 4 op foran. Et stykke psychic energy. Floret. Det er faktisk første gang, jeg har fået den. Heliolisk. Frogadier. Gumi. Fennekin. Inkay. Panchan. Stewpider. Reverse Cubone. Nice. Jeg tror faktisk, måske vi har fået den. Okay. 3, 2, sidste kort, sidste mulighed for Secret Rare og alt det der snask. 3, 2, 1, Nøjeren, som ikke glinter. Dreng og piger, det var en skodslutning. Det er jeg ked af. Skriv rip, Jørgen. Men lad os lige se på kortene. Så første afsnit fik vi altså nogle rimelig vilde kort her. Gå tilbage og se afsnittene. Skriv, hvad jeres yndlingskort er, jeg har fået. Det vil jeg virkelig gerne vide. Er der noget, I er misundelige på? Jeg tror helt klart, at vores bedste kort, vi fik, det var Dialga. Så det var det, vi fik i det her afsnit. Tyrantrum. Diantha. Skåret Diantha. Goodra. En Magnezone. Og Dialga GX. Så det er sådan okay pulls, vi har fået i den her kæmpe pakke. Det var ret mange pakker. 36 pakker, tror jeg, der må have været. Hold da op.
Så ved I, hvor mange rares man cirka kan få. Det er, jeg fik ikke nogen af dem, jeg rigtig, rigtig gerne vil have, vil jeg gerne sige. Så hvis jeg nu kunne få fat i nogle flere pakker, så ville jeg blive glad for det. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid må jeg meget gerne efter et like og en kommentar. Del den her serie med jeres venner. Og ja, smadre den her like-knap. Jeg håber, at vi ses i nogle flere Pokémon Packs og pakninger i fremtiden. Vi ses alle sammen. Hej hej.